Hej, Blakker. Hej, Blakker. Mangler et ekstra nattevagt til Island. Time for Iceland. Skal vi sabotere? Var det lige? Ja. Welcome to the Faroe Islands. Nu er vi helt vildt meget på Færøerne. Ja. Iceland. Hej følgere. Vi er på vej op ad en bakke lige nu. Og jeg vil bare sige, at vi er i panik. Vi er alle sammen i en kollektiv, vi får et kollektivt panikanfald lige nu. Ja. Og der stopper vi. Vi er vi sidder fast. Vi kører lige sådan en hel slange, og de bare alle sammen går. Der kører forbi os, når vi er til baglæns. Der var ikke nogen, der kommer og hjælper os. Ole, hvor meget har du gået i panik fra 1 til 10? Og altså 6. Og så kører vi ordentligt opad, og så kører vi så langt ud derovre, som vi overhovedet kan. Ja. Så er der grip. Så er der grip, og så kører vi bare derude. Ja! Yes! Yeah! Woo! Det behøver ikke gå vanvittigt stærkt, fordi så hjuler vi fast. Vi er en time inde i processen. Hvordan har du det? Jeg er ham, der skal bevare roen, men inde i mig, der er ved at gå i panik. Så er vi strandet midt ude i ødemarken. Og pissekoldt. Så nu er vi kørt fast et nyt sted. Ja. Og den der mand er ved at finde nogle chains til vores hjul, så vi kan lade være med at blokere vejen for alle de andre. Ja. Men det her, det er jo en del af den her videos challenge. Præcis. Det er en ice challenge. Men det er fordi, vi elsker challenges her på kanalen. Kunne du tage mine øjne? Ja. Det kunne jeg. Og det er altså ikke, fordi jeg kommer. Jeg kommer altså ikke. Sagen har udviklet sig. Der er virkelig mange mennesker, der er her for at hjælpe os nu. Og der er nogen på vej med en truck, der kan trække os op om 20 minutter. Ole har tisset 950 ml. Ja, det var fandme vildt. Ej, jeg skal fest. Gæt hvem der sidder fast igen. Den her gang en lille smule mere dramatisk, fordi vi har med en road rescue mand at gøre. Han synes ikke, det er sjovt. Du mærker venstre skulders underlag! Mærk energien og varmen fra venstre skulder ned mod albuen, videre ned til håndledet. Mærk varmen! Bevæg sig ud i alle fingerspidser! En for en! Klokken den er nu 12:30 om natten. Og vi har kraftedeme fået forhytten. Holy fucking shit. Der er chokolade. Og får. Og nordlys. Der er vildt meget modlys. Det er helt perfekt. Du kan også komme med og dokumentere det hele. Jeg kan gå med dig her. det er dejligt varmt.
Jeg tror sgu ikke, vi kommer til Reykjavik i dag alligevel. Vi bliver bare her. Hej, Blokken. Wow, gæt hvem der er ankommet til Island. Ej, faktisk så creepy. Hej, Blokken. Vi er på The Dubliners i Reykjavik. Ja, en rigtig lokal. Yes. Skal vi lige lave en round? Emil, du overlevede. Det er til Blokken. Du overlevede også kørsel. Oscar, han er rygmavsprop. Hej, Blokken. Hej, Blokken. Hvad er status? Jamen, altså, vi har lige været inde i svømmehallen, og i de varme kilder. Og altså, wow, så. Men det var bare så fucking fedt. Så står vi på Perland Museet. Fordi nu kigger vi på fugle. Wow. Det her, det er once in a lifetime. Men det er tættere på. Du er det tættere på, ja. Okay. Kan I se, hvor meget jeg mener det? Det er død seriøst, det her. Wow. Welcome to the throne. Man sidder ikke så godt ind. Welcome everyone inside the planetarium. Just a moment, we'll begin our order, which is a 20-minute exploration So fucking of the nice. Northern Lights. During the show, photos and videos are not allowed. Jeg kan godt lige se ind, så Tissepause. Kan du se det på videoen? Det er flot. Ej, det er helt godt. Ej, jeg er helt glad. Det der sker lige nu, det er, at jeg vil gerne lige have lov til lige at forklare demokratiet inden vi... Det var Platon, der opfandt det, tror jeg. Det var Platon. Ja, men jeg tror faktisk, han er født lige hernede. Demokrati, det var noget, man opfandt. Her. Jeg er meget træt af det. Skidt her. Amerika, Asien og Europa. Og vi har en content. Så kan du forklare, hvad der skete her. Løgring. Kebab. Bønner. Løgring. Kapusson. Og den her. Vi glemmer en skid. Skid. Det bliver lidt svært. Først dig. Og så mig. Ja, så efter dig. Og så efter dig. Hej, Blokken. Vi er ved at se nogle gejser et eller andet sted på Island. Og det er fucking fedt. Ja, altså... Nej, så skulle du jo bare holde kameraet der. Nå. Ja. Der kan ikke være den her stilling meget længere, kommer den starter. Er alle okay? Ja. Godt. Godt. Nu sker det. Hvor lang tid har Det er ret lang tid. 12 minutter. Du gør det godt, Axel. Prøv at kigge. Jeg tror, den kommer. Jeg synes hyggeligt, de fletter ben der. Axel, hvor mange år er det, du bliver i dag? Axels fødselsdag. Hurra, hurra. Nu kan han.
Godt gået. Status ved gejserne er, at... Nej! Ole, han er glad igen. Jeg er glad igen. Fordi han har brugt 100 kroner på horn. Ja. Det er det værd. Jeps. Jeg fortryder endnu. Nej. Wow. Fortæl dem. Altså, vi er ude til et drillefag. Og det er fucking vildt. Citroner, de er gule. Hvorfor? Nej. Det ved de heller ikke selv. Det er derfor, de er så sure. Den stikker Tobias'. Tomatsuppe. Tomatøl. Så det er... Du skal også være med, Joe. Kom så, Joe. Mig og Joe har fundet en vits. Hvorfor er zoologisk have aldrig blevet solgt? Den er for dyr! Så kører I bare. Yes. Og Ida er her også. Ja. Jeg gemmer mig. Fortæl. Nu kommer hatten. Vi er i Sigurd Lagoon. Hvor Dennis? Det er ikke det samme uden Dennis. Waterboy Ole er tilbage. Waterboy Ole. Og han lærte at svømme i dag. Ja. Ja. Fedt, Ole. Ja. Livsspil unlocked. Så kører vi løbehjul i Reykjavik. Hurra! Ej, det er godt sparket ind, altså. Det kan jeg godt se var godt. Statusopdatering. Hej vloggen. Hej vloggen. Ja, det er vigtigt, når man rejser, at udfordre sig selv og prøve nye ting. I dag har vi blandt andet været i en kirke til en islandsk gudstjeneste. Blandt andet. Derefter spiste vi frokost, hvor jeg prøvede en helt ny koreansk ret, jeg aldrig har prøvet før. Og det jeg ligesom har lært af det er, at det ikke gælder for mig. Nej. Jeg behøver ikke at prøve nye ting. Nej. Det er ikke altid godt at prøve nye ting. Nej. Derudover så har vi besluttet os for at udfordre os selv. Ja. Vi kører trådløs fra nu af. Ja. Det er ret vildt. Det gør det hele meget nemmere. Ja. Jeg kan lige fortælle lidt om byture i går. Ja, vi var i byen i går, og så var der en eller anden islandsk idiot, der gik ind i min kørestol 2 gange på samme aften. Og så ødelagde han mit joystick. Ja, så islænder, de kan ikke finde ud af at danse. De kan finde ud af at smadre kørestoler og ikke give en fuck. Det er de rigtig gode til. Ja. Peter Scharling, der har fyreaften. Nu vil jeg hjem og lægge mig med en kold øl, siger Aske. Jeg vil hjem og flå min kones trusser af, siger Peter. Orker du virkelig det, spørger Aske. Ja, siger Peter, for de strammer af helvede til. Wow, outdoor, Ole. Ja. Velkommen til grænsen mellem USA og Canada. Som vi kan se, så har vi Niagara Falls, der skiller her. På den ene side har vi New York, derovre. Oppe på toppen her har vi Ontario, Canada, hovedstaden. Det er vanvittigt at være her. Gode scener. Det er fuldstændig sindssyge billeder, det vi ser her. Altså, det her vandfald, det er jo det smukkeste, vi har i Danmark. Hvad siger du til det, Axel? Jeg siger velkommen til Køge Bugt. Vloggen. Vi er ved Diamond Beach, og det var min idé at tage herhen. Ja, det var virkelig en god idé. Nej.
Hej vloggen. Hej vloggen. Så sejler vi fandme afsted. Fra Island. De sidste minutter på øen. What a fucking journey. Ja, wow. Sikke en tur. Sikke en tur. Det har været crazy. Det må vi gøre igen. Ja. Så ligger vi bare lige her. Så fed fjernsyn. Får man lige helt så god musik fra fronten af færgen. Har I fået sådan en anden sauce? Den vil jeg så også gerne smage. Det var nemt. Kroner i mønter. Nu vinder vi lige en gang til. Bum. Tæt på. Nej, det vidste jeg godt, ja. Og godt fast. Ja. Vi har lige vundet 600 kroner i mønter. Vi er fandme gode til at game. Vi er fucking gode til at game det. Så er der kraft, det mener, der skal det sodavandsdiskotek. Det er en ting, der er helt sikkert. Skal du smage lidt af hovedet? Ja, altså det smager det der hovedet. Vil du have noget hjerne? Ja. Så vender vi lige krabatet rundt. Jeg tror, vi kan få lidt kravle. Fucking weekend. Værsgo. Crazy. Så det er farvel til vores fine kahyt. Ja. Så sødt velsignet du mit hjerte når. Du danske friske strand. Det er smukt. Og vi er på dansk jord!